Hej. Jeg hedder Kasper Buus. Det I ser her, det er nok mit yndlingstræ her, hvor jeg bor. Det er virkelig godt at bevæge sig i, og man kan lave alle mulige ting. Det handler om at arbejde med sin frygt. Frygten for at gå efter sine drømme, og frygten for at klatre op i et træ, det er den samme. Og man kan arbejde med det på samme måde. For eksempel så klatrer du op i et træ, du klatrer så højt op du kan, til du bliver bange. Så sidder du der og trækker vejret helt ned i maven. Lige noget tid. Og måske tør du at kravle højere op med det samme. Måske først i morgen. Men det er ligesom det. Det handler om at arbejde med det, ikke? Mit kreative overskud er et resultat af sund mad og masser af bevægelse. Uden det, der havde jeg sgu nok ikke kunne starte tæt og jagt. I skal se de andre efter klokken 4. Altså, de kan overhovedet ikke tænke. Først så bliver de trætte og vil hele tiden sidde eller ligge ned. Og så bliver de overtrætte og begynder at pjatte alt for meget. Det kan godt være svært at lave teater med dem. Men altså, de må jo bare komme i gang, ikke? Altså, det burde alle gøre. Den verden vi lever i, den er fucked up. Og hvis vi vil have en sund krop, så bliver vi nødt til at bevæge os. You've got to move, bitches. H.C. han spurgte mig en dag, om vi skulle lave noget fysisk teater. Så kan man sgu til at grine lidt. Vi varmer også nogle gange op med kontaktimpro. Det er sjældent, det bliver særlig kønt. Altså på grund af de andre. Jeg er ret god til det. Men de er godt nok dårlige. Jeg arbejder med handicappede. Det sætter virkelig tingene i perspektiv. Se hvordan de bevæger sig. Og hvordan jeg bevæger mig. Det er en konstant reminder om at sætte pris på det man har. Fordi slam, så er det væk. Cykelhjelm. Nej, jeg bruger ikke cykelhjelm. Se det apps. Nu har jeg fået at spise smør. Ja, jeg spiser rigtig meget fedt. God fedt. Dyrefedt, altså animalsk fedt, ikke? Smør, svinefedt, kofedt, lever, er det ikke også fedt? Det er i hvert fald indvold. Indvold er pissesundt hjerte og sådan noget, det er mega godt.